Jeg vil gerne bevise den vinkelrette afstand fra et punkt Q til en linje L. Så tegner jeg lige et koordinatsystem. Hvor det her så er L. Og L er lige med AX plus BY plus C lige med 0. Og så ligger der et punkt Q herude, som er et vilkårligt punkt, som derfor har punkterne x, y. Punktet Q ligger på normalvektoren n, og vi ved, at en normalvektor har koordinaterne a over b. Så vil jeg gerne sætte et punkt på linjen L, som hedder P0. Og den har koordinaterne x0, y0. Og i det den ligger på linjen, så ved vi, at når vi sætter den ind i formlen for linjen L, så gælder det, at ax0 plus by0 plus c skal være lige med 0. Og så kan man så omskrive det til, at c er lige med minus ax0 minus by0. Og det der, det skal vi bruge senere, så det vender jeg tilbage til. Jeg tegner nu et punkt, som hedder QL, som ligger på linjen, men ligger også på vektoren, på normalvektoren. Og distancen fra QL til Q fra QL til Q er altså lige med P0Q vektor P0Q. Længden af vektor P0Q gange med normalvektoren divideret med længden af normalvektoren. Og så kan man så skrive det om til altså P0Q, som vi så ved er x minus x0 over y minus y0, og så normalvektoren, som er a over b, og så divideret med længden, som er kvadratroden af a anden plus b anden. Og det kan vi så regne ud. Det er så lige med ax minus ax0 gange med her, og den er så lige med plus by minus by0.
divideret med kvadratroden af AN plus BN. Så nu vælger jeg lige at skrive det ud lidt pænere, lidt mere ordentligt. Til AX plus BY minus AX0 minus BY0 divideret med kvadratroden af AN plus BN. Og jeg vælger at skrive det ud på den her måde, fordi så er det nemmere at se, at det her er lige med vores C, som vi regnede ud tidligere. Så det her er altså lige med AX plus BY plus C divideret med kvadratroden af AN plus BN, som er det, der skulle vises.